DCC Energi driver Shell-tankstationerne i Danmark, herunder også de ubemandede Shell Express-tankstationer. På de her stationer der har jeg en masse dygtige kollegaer, som hver dag er ude og passer og pleje stationerne med at fylde handsker op, tømme skraldespanden og generelt gøre det til en god oplevelse at besøge vores selvbetjeningsanlæg. De personer kalder vi tankpassere. En af de her tankpassere er Tina her fra Odense på Fyn. Tina har været tankpasser gennem en længere årrække hos DCC Energi og har ansvaret for 9 stationer. Hun er en af mere end 20 personer på landsplan, som har titlen som tankpasser. Grunden til, at vi så er her i dag, det er, at Tina har vundet titlen som Årets Tankpasser 2023, og det skal vi overraske hende med. Hun er på vej herud under dække af, at hun skal mødes med en tekniker ved vaskehallen. Hvad hun ikke ved, det er, at vi hopper frem og overrasker hende lige om lidt. Så kom med. Hun ser mistænkt sig ud. Hvor er I dog søde? Kom herhen, Tina. Har vi kørt dig rundt i Managen? Tillykke, Tina. Jo. Du er Årets Tankpasser 2023. Tillykke med det. Tak. Du er blevet Årets Tankpasser, og det er du af mange årsager. Du er altid klar til at give en hjælpende hånd med derude. Du er positiv og løsningsorienteret. Og uanset om jeg snakker med dine kollegaer, samarbejdspartnere, leverandører, så er de altid glade for at samarbejde med dig. Når jeg besøger dine stationer, så er de altid pæne og rene og en meget, meget høj standard, og det er jeg dybt imponeret over. Jeg står også med din mand i dag, Lars, som har hjulpet mig med den lille skumle plan, vi har haft i dag. Og det er jeg jo glad for. Og uden det skal blive for følelsesmæssigt, så ved jeg jo, Tina, at du er den skulder, man kan gå til, hvis man har brug for en hjælpende hånd, men du er også den skulder, man kan gå til, hvis man har brug for støtte. Og i et turbulent sidste år, hvor Lars fik den kedelige diagnose med kræft, så er det jo klart, at det ændrer på nogle prioriteringer i arbejdsliv og privatliv. Derfor synes jeg bare, det er endnu mere imponerende, at du kan holde skruen i vandet og generelt gøre det så godt, som du gør. Så Tina, tak for dig, og tillykke. Meget velfortjent. Tak. Du får det lille bevis her. Tak. Lidt blomster, lidt balloner, Ja. og ja, den gode nyhed. Jamen, tusind tak. Det er jeg da glad for. Tak til DCC for den ære, at det er at få den her. Så det er jeg glad og stolt over. Jeg tog mig røven på. Ja, det er så fint. Det kan jeg godt klare. Kan jeg ikke? Jo.